Hej. Nu når jeg har tjent rigtig, rigtig mange penge nu, så gider jeg da ikke arbejde lige så meget, som jeg gjorde før. Derfor har jeg skiftet telefonen ud med hårbørsten, fordi jeg vil forkæle mig selv. Jeg har min lækre have, mit dejlige hus, min swimmingpool og selvfølgelig min store formue. Hvorfor skulle jeg arbejde? Jeg vil da hellere på ferie. Selvfølgelig vil jeg stadigvæk arbejde, men ikke lige så meget. Hej hej.